Jeg vil nu vise, hvordan man konstruerer en dynamisk retvinklet trekant i GeoGebra, men først så skal vi jo lige have det åbnet. GeoGebra finder jeg online, og så kunne jeg godt tænke mig at lave split screen. Læg den til venstre, fordi så på højre side, så har jeg lige den skriftlige konstruktionsvejledning, så jeg lige kan følge med også. Det er bare meget rart. Sådan. Ja. Herovre i GeoGebra, der vil jeg gerne til en start lige have de her akser væk. Det gør jeg ved at trykke på ikonet heroppe med cirklen og trekanten og fjerne akserne her. Sådan. Det første jeg gør, hvis jeg kigger med herover i min vejledning, det er at vælge linjestykke, eller at tegne et linjestykke ved hjælp af det her værktøj, der hedder linjestykke. Det gør jeg, det finder jeg heroppe. Jeg vælger linjestykke. Nu tegner jeg en linje ved at klikke på 2 tilfældige punkter hernede. Sådan. Jeg højreklikker lige på linjen for at sige, at jeg ikke vil have vis navn, så jeg fjerner det her flueben. Sådan. Jeg højreklikker også på punktet, fordi jeg gerne vil omdøbe det fra A til C. Det giver mening lidt senere. Sådan. Jeg vælger lige flyt heroppe for at dreje bogstaverne lidt væk fra punkterne. Sådan. Nu er jeg nået til det næste punkt, hvor jeg skal tegne en vinkelret linje. Og ja, der står godt nok punktet A, men jeg har jo lige kaldt det C. Så vi tegner en vinkelret linje igennem punktet C. Jeg vælger vinkelret linje værktøjet, trykker på linjen og på punktet C. Jeg gider heller ikke at have det bogstav G hængende deroppe, så jeg trykker det væk. Nu vælger jeg værktøjet punkt, sætter et punkt på den vinkelrette linje. Jeg er nu nået ned til det her punkt i min konstruktionsbeskrivelse. Herefter vælger jeg værktøjet polygon, trykker på A, C, B og tilbage på A. Nu har jeg faktisk tegnet en retvinklet trekant, og når det er retvinklede trekanter, så er det nemlig sådan, at man ofte siger, at det er vinkel C, hvis vi har en ABC trekant, der er den rette. Det er jo derfor, jeg vil omdøbe den allerede fra start. Jeg kunne så godt tænke mig, at der var nogle værdier på både sider og på vinkler også. Så derfor så højreklikker jeg på siderne og vælger indstillinger. Og nede under indstillinger, der går jeg ind under det her vis navn. Der står lige nu kun navn, men jeg vil gerne have, at der skal stå navn og værdi. Så det gør jeg lige ved dem alle sammen. Sådan. Mangler jeg så værdierne på vinklerne, og det gør jeg ved at trykke heroppe på vinkel. Vælge det her værktøj, så trykker jeg på polygonet her. Og jeg trækker lige vinklerne lidt ud, så vi bedre kan se deres værdier. Sådan. Og vi kan jo se, at vinkel C hernede er ret. Det bliver også markeret ved en firkantet, hvor de andre de ligesom er buer. Hvis nu jeg så tager ved punktet A, den ligger på den her vinkelrette linje. Det vil sige, at jeg kan ikke hive den ud til siderne. Jeg kan flytte den op og ned på den vinkelrette linje. Det sørger for, at trekanten bliver ved med at være ret. Det er jo det, jeg gerne vil have. Det jeg kan se, når jeg rykker A op og ned, det er, at vinkel A og vinkel B ændres
Siden B og siden C ændres også, men siden A forbliver den samme, og det gør vinklen C også. Jeg kan se, der ikke lige er kommet værdi på den. Vil den ikke det? Jeg vil lige have den selv. Sådan. Ja. Hvis jeg så derimod hiver i vinklen B, så sker der det, at jeg kan dreje med trekanten. Vi kan se, at vinkel C forbliver stadig ret, og jeg kan gøre den større og mindre. Det ændrer ingenting på vinklerne, men det ændrer på alle sidelængderne. Det kan vi bruge til noget, men det er til en anden gang. Nu er jeg nået igennem alle punkterne herovre i konstruktionsvejledningen, og jeg har altså vist, hvordan man tegner en dynamisk retvinklet trekant i GeoGebra.